Jeg står der her i regnvarmen her. Og Quando, Claus, vi ser en hund, som går rigtig fint og viser momentvis rigtig flotte øvelser, blandt andet et knæk, som der er uden anmærkninger. Det du skal arbejde på selvfølgelig, det er, at han selvstændigt skal gå i gang, hvis han kommer i problemer. Ja. Det har han lidt problemer med i dag, hvor han søger hen til dig og tager kontakt, og du må faktisk hjælpe ham lidt for at komme i gang. Jeg har aldrig set ham gøre det der. Nope. Men vi har en opstart, som er uden anmærkninger, den er rigtig flot til fortrinene. Vi kommer ud cirka 1,5 linelængde, jamen så skal han lige fastholde det dybe sø, der har han lige lidt højt sø. Dog er det en langside af højt prædikat ESG. Vi kommer op til første vinkel, som er uden anmærkninger til fortrinene. Cirka en 3 meter ude efter knækket, jamen så kommer problemet. Her hvor han faktisk søger ud og søger helt tilbage til dig og sætter sig, og du må så hjælpe ham til at komme i gang igen. Ja. Og der er også umiddelbart, når vi kommer ud på vej mod genstanden, hvor han lige skal fastholde det dybe sø, der har en let højt sø. Yes, samlet set er det en lang side i prædikatet tilstrækkeligt. Sidste genstand her, der skal han påviser den sådan set fint, men han skal ligge stille. Han ligger og dutter på genstanden, og han flytter den lidt med hovedet. Han stod op. Eller står. Han står, men han dutter sådan med hovedet på den, og flytter den faktisk lige et par enkelte gange så det gør, at genstanden, jeg holder holdt den i prædikatet ESG. I dag, der ender du i prædikatet ESG. Sådan.